Det er nyhederne. Nyhederne. Okay. Nyhederne. Anden del af humoristiske humor. Så jeg skal bare lige sige, at nyhederne er, at Salva er grim. Og Salva og Frederik går i seng med hinanden. Det er nyhederne. Og så skal vi høre en lille sang. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got smile on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, Løft taget! Det var så den sang, og nu skal jeg høre. Nu skal vi høre en anden. En, der ligger på hitlisterne. Den ligger på førstepladsen. Ligger på førstepladsen i denne, som Salva sagde. Og det er spændt, vi skal lige finde den op i arkivet. Den er her. Den kommer nu. Jeg kan prutte med mit røvhul. Prutterne, de lugter dejligt. Jeg er smuk og upålidelig. Og nu prutter jeg i hovedet på dig. Har du lyst til sex? Jeg kan skrue op for charmen, og jeg kan sprøjte op i tarmen. Det hvide mod det brune, og så bliver det så dejligt. Fish. Vil hun smage på min føde? Nej, hun er sur, hun har det røde. Okay, så masturberer jeg, imens jeg snuser til min underbukse hamsestreg. Synes I, vi er for banale? Det er ikke os, der bøssekale. Det skulle da jer, der hører på, imens I får den op at stå i bøssekale. For alle kvinder skal jo vide, at vi allerhelst vil ride med en kvindelig jockey. Og så kommer vi i mål og siger, du kommer sammen. Det var så den, nu skal I høre. Nu skal I høre Salva. Efter denne sang kommer Salva ind og fortæller lidt om hans barndomsliv. Og efter ham kommer jeg ind og fortæller lidt. Så det bliver en rigtig god en. Og nu kommer det. Det er noget til børn på alle aldre. Det er en historie om mig, da jeg var lille. Og mig, der besøgte ham. Vores forældre siger, at vi må ikke lege med Ola. Han er bare en slem fyr, der aldrig går i skole. Det er det samme, alle vores forældre siger. Ikke lege med Ole, tænker kun på druk og piger. Han drikker bajer, han sniffer lighter og gas. Og når han rigtig hygger sig, så ryger han has. En gang der var Ole min allerbedste ven. Nu må jeg aldrig lege med ham igen, for min mor, hun synes bestemt han var en bisse. Da hun hørte hans ord på en fest uden fisse. Han drikker bajer, han sniffer lighter og gas. Når han rigtig hygger sig, så ryger han has. Men nu er Ole blevet smidt ud af skolen, fordi han ragede Inger lidt for meget under kjolen. Så nu er det ikke sjovt at gå der mere, men han kommer nok igen, når vi rykker op i fjerde. Han drikker bajer, han sniffer lighter og gas. Og når han rigtig hygger sig, så ryger han has. Men en gang imellem sker at vi sniger os over til Ole, når vores forældre tror vi er tæt i skole. Og
og så kan I tro, at der sker ting og sager, for vi drikker ikke sodavand, spiser ikke kransekager, nej. Vi drikker bajer, vi sniffer lighter og gas, og når vi rigtig hygger os, så ryger vi has, ja. Vi drikker bajer, vi sniffer lighter og gas, når vi rigtig hygger os, så ryger vi has. Så kommer... Nu kommer Stein Bakker. Nu kommer Salva med sit barndomsliv. Ikke lige nu. Jeg kan ikke lige nu. Okay, så fortæller jeg mit barndomsliv Ja, først. vi skal lige varme op med... Ja, vi skal lige høre en startsang til vores sørgelige liv. Desværre kommer Lise ikke i dag, fordi at hun er blevet ramt i natten, så nu får I Chipmunks med ramt i natten. Hun havde desværre ikke. Men kom så. Chipmunk, nu skal vi høre Sjætte livshistorie. Det startede med, at jeg var lille og ikke havde nogen talenter. En lille lort her. Ja, retteløs. En lille lort. Men så fandt jeg ud af, at jeg var god til fodbold, og så blev jeg en professionel fodbold. Og det var Jesse.